con los terroristas. Regeringen har vedtaget en ny banebrydende lov, der omhandler ældres forhold og bidrag til det her. Ældre i dag de forventer så meget af kommunerne, og vi har svært ved at leve op til disse krav. Og hvis det her skal kunne lade sig gøre, så skal de ældre også selv bidrage med noget. De ældre ser jo også på de unge som dovne unge mennesker, som ikke laver noget og ikke bidrager med noget. Så derfor synes vi også, at det er en god idé, hvis de selv bidrager med noget. Og på den måde kan vi også indhente de penge, som de ældre forventer, at vi bruger på dem. Og især hvis de gerne vil i bad 2 gange om ugen i stedet for én gang. Forventer vi, at de ældre de skal gennemføre et teaterstykke for en børnehave, som skal foregå cirka 1 gang hver 3. måned. Det er ikke noget længerevarende teaterstykke, og det skal have et gennemgående tema som for eksempel kræft eller andre ting, som kunne informere små børn i børnehaver eller børn på lignende aldre om slemme ting som det, men på en måde, hvor de gør det sjovt, og at de her børn får noget glæde i livet. Og det er ikke noget, der er fysisk hårdt, så derfor er der ikke nogen af de her ældre mennesker, der skal på undslippe. Selvfølgelig tager vi hensyn til enkelte specielle tilfælde, men det er noget, der bare vil foregå lokalt, og ikke noget, der kræver på nogen måde fysisk hårdt arbejde. Og det er noget, vi vil prøve af i et års tid, eller sådan noget, og se, om det kan fungere. Tak. Jørgen, hvornår var det, vi skulle fremgive stykket? Det var på torsdag. Hvad fanden var det nu, det stykke var? Det står jo i papiret, Bent. Jeg hedder Jeppe, og jeg kan have glemt mine briller. Det er jo til ære til kræftramte patienter. Nå, okay. Det glæder jeg mig til. Det gør jeg ikke. Kom med. Hvordan har du det, Bent? Det går bedre. Er du ved at blive klar igen? Måske. Jeg ved det ikke helt. Hvornår kommer lægen? Jeg skulle gerne være her med et øjeblik. Hej, doktor. Yes. Den er klar. Må jeg ikke få din autograf?